Så er det sgu i dag, at håret skal have et lille trim. Skal have kortet de her sider ned her. Og måske trimmet skægget lidt. Farvet håret. Klippe alt håret af, måske. Ingen ved det. Men det er i hvert fald i dag, det sker. Hej alle sammen, og velkommen til en fridag i min rehab. I dag vil jeg vise jer lidt, give et lille indblik på, hvad jeg går og laver i min fridag. Det første, jeg gør hver morgen, det er, at jeg lige åbner gardinerne. Og så kigger jeg ud den smukke udsigt. Så rejer jeg min seng her. Lige lægger dynen ordentligt. Og så det tredje, jeg gør, det er, at jeg går herud. Og vejer mig 74,0. Og så skriver jeg det her. Og som I kan se her, så ligger den altså rimelig stabil her for de tidligere dage. 74,4, 74,3. Det er altså min vægt lige i øjeblikket. Men normalt, når jeg spiller kamp, så ligger jeg altså op på de her 6,77. Og det er egentlig meget normalt, når man spiller, så vejer man lidt mere, man spiser lidt mere. Når jeg er skadet her, så har jeg bevidst også gerne vil tabe mig lidt mere. Og som I kan se, så har jeg fået lidt farve i. Jeg har fået trimmet siderne, trimmet skægget. Ser lidt mere skarp ud, fordi det er nemlig blevet tid til, at jeg er på banen igen og spiller lidt bold. Og nu tænker jeg sikkert, Marcondes, du har altid styr på dit hår. Hvad er det, der sker for tiden? Ja, der vil jeg bare sige, at mit hår lige for tiden, altid når jeg bliver skadet, jeg kan godt lige fortælle jer en hemmelighed her, at altid når jeg bliver skadet, så vil jeg gerne ligne den her indstilling af, at jeg er bare et monster i gym. Og jeg barberer ikke mit skæg, jeg trimmer det ikke, jeg klipper ikke mit hår, som I kan se i siderne. Jeg så bliver klar igen, og jeg er klar til at gå ud på banen og spille. Så trimmer jeg mig helt op og bliver helt shaped up. Så forhåbentlig så de andre ser, at jeg ser ekstra skarp ud snart og kan være med til kamp. Herinde i min stue bruger jeg det meste af min fridag. Enten så kan jeg finde på at læse. Lige nu er jeg i gang med den her bog. Er noget cirka halvvejs, som I kan se. Ellers så kan jeg se noget fjernsyn, fodbold. Lige i øjeblikket, så kører der noget highlights. Det meste af min tid, det bruger jeg altså her på det her gulv, som er noget gulv, jeg har købt fra Amazon, som er sådan noget judo-modder, faktisk, som jeg har taget sammen. Og så ligger jeg og strækker ud og ruller på dem her og får lidt Theragun-massage i løbet af dagen. Og det gør jeg faktisk også de fleste aftener efter når jeg kommer hjem fra træning. Ellers så kan jeg sidde her på mit kontor og arbejde lidt med lidt af hver forskellige projekter. Ellers så laver jeg ellers. Og så er det også i dag, at vi faktisk skal spille kamp, så jeg skal over på stadion. Vi må kun være 7 spillere, tror jeg det er. Som er skadet. Så der skal jeg over og se kamp mod Barnsley. Forhåbentlig 3 point. Og så skal jeg have noget behandling i aften. Jeg skal have de her sugekopper, som I måske har hørt før. Det skal jeg have efter kamp. Og her er jeg faktisk i gang med at sende noget til Danmark. Det er nogle spillertrøjer. Og nogle støvler også. Jeg har også nogle støvler, som jeg har spillet med, som I måske kan vinde. Vi må se. Men det er altså... Det er altså det, jeg laver så på min fridag. Så det vil jeg vise jer lidt af. Jeg har fået mit nye haircut, new fade. Jeg har lavet noget morgenmad. Så har jeg sgu lavet en lille omelet her. Bum. Over på min rugbrødsmad her. Fra lavkagehuset til bedste rugbrød. Så kan jeg altså ikke sidde herhjemme resten af dagen, fordi at, vi spiller kamp i dag, så jeg skal på stadion. Har set nok fodbold i fjernsynet nu. Vi skal hen på stadion og se lidt bold, og vi skal have de 3 point i dag. Mega vigtig sejr. Mega vigtig kamp. Mega vigtige point i dag. Så
Let's go! Så er vi ankommet til stadion. De er altså stadig i gang med at bygge her. Vores splinter nye stadion. Det er det barnslige, vi tager imod deres spillerbusser her. Og det her, det er altså vores stadion. Herovre skal jeg ind. Lad os se, om jeg kan komme igennem security. Så er vi kommet ind her på vej over trapperne. Vores nye store stadion her. Jeg har lige taget et kamogram. Har fået mit badge på. Det har nemlig ikke tilskuer. Har nemlig ikke adgang endnu. Kun 7 spillere, tror jeg, det må være. Og jeg er oppe helt øverst, så der er ingen, der kan se os. Hallo. Hallo. I'm good. Is it started? This way? Yeah. Der er allerede hjørnespark, lad os se. Så er der altså pausestilling 1-0 til Barnsley. Det er ikke en skide god start, vi har fået. Vi kan se her, folk varmer op. Det er en ugly kamp, som man siger på engelsk. Rigtig, rigtig ugly. Ja, vi er lidt frustreret. Vi har ikke rigtig fået vores spil til at køre. Det er altså her, vi sidder, og så skal jeg ind og have lidt te. Det er lidt koldt. Han har lejret startet. Så er jeg lige kommet hjem fra kamp. Vi tabte desværre 2-0 til Barnsley. Vores første nederlag i 21 kampe. Det var en hård en, og specielt også for os, som er siddet og skadet, mig, Nørregård og Shandon og Pontus. Det er hårdt at se, når man så gerne vil spille, og man gerne vil gå ind og gøre en forskel. Så det håber jeg snart, jeg kan være tilbage til. Ja, nu skal jeg faktisk over have lidt behandling i min ryg. Jeg har nogle sugekopper på ryggen, som suger i huden og får blodomløbet til at køre mere rundt. Så det er det, jeg skal over til nu. Så er jeg lige kommet hjem fra behandling. Ja, jeg fik de her sugekopper. Det kan godt se ret smertefuldt ud, men det er det faktisk ikke. Det strammer lidt. Hvis I kan se her, så kan I se, at jeg har nogle mærker her. Fået nogle mærker på ryggen og på ballen og hele vejen op faktisk. Det er ikke så smertefuldt, som mange måske går og tror. Det føler så sådan lidt, hvad kan man sige, løsnet op omkring min lænd, hvor jeg har fået det. Så fik jeg lidt massage, og så ja, skal jeg bare hjem her, tænde for fjernsynet måske, og så skal jeg de her Normatec bukser, som er sådan nogle, der puster op. Jeg får mine ben til at restituere bedre, så jeg snart kan være klar. Jeg er lidt øm i benene i dag. Jeg skal lige have en tur. Og så skal jeg have noget mad. Jeg har noget fra i går. En thai-ret. Det ser ikke så lækkert, når det er inde i sådan en her, men det smager altså rigtig godt. Så jeg skal ikke stå i køkkenet i dag. Ja, det er det sidste på aftenen, så skal jeg i seng. Jeg læser altid lige inden jeg går i seng, så bliver jeg altid lidt mere, kommer helt ned i tempo og bliver lidt træt. Jeg har læst et stykke tid, og så jeg har lidt af ved at falde i søvn. Så det var min fridag, og jeg håber, I var glade for at se med. Og hvis I kan lide sådan noget her stof, sådan en her video her, så giv os et like. Vi ses. Så er vi ankommet til stadion. De er altså stadig i gang med at bygge her. Vores splinter nye stadion. Det er det Barnsley, vi tager imod deres spillerbusser her. Og det her, det er altså vores stadion. Herovre skal jeg ind. Lad os se, om jeg kan komme igennem security.